Hej, jeg hedder Christian, og jeg er 17 år gammel. Hej, jeg hedder Joachim, og jeg er 16 år. Hej, mit navn er Jimmy. Jeg er 17 år gammel. Hej, jeg hedder Sofie. Jeg bliver bare kaldt Belle. Jeg er 16 år. Og jeg har lige gået på et pust efterskole i et år, hvor jeg ligger i Skanderborg og spiller fodbold. Og jeg har lige gået på efterskole, på en efterskole, der hedder Blåkilde, hvor jeg ikke rigtig har lavet noget, for jeg tog det lidt som sabbatår. Og jeg har lige gået på efterskole i Rigskov. Og jeg bor i Gellerup. Ja, og så nu så spiller jeg bare fodbold et par gange i ugen. Og i min fritid, der laver jeg heller ikke noget, fordi jeg lige kom hjem på efterskole. Og jeg kan godt lide at spille volleyball, og interesserer mig meget for fodbold. Og så arbejder jeg i min fritid på Flammen.